Mit navn er Jesper Inger Petersen. Jeg er 53 år, og så er jeg ansat som beredskabschef i Gribskov Beredskab. Jeg er tredje generation af familie i beredskab, så det var nok helt naturligt, det lå, at jeg skulle blive brandmand. Det lå nok i mit blod, så den 1. april 1986 startede jeg som deltidsbrandmand på stationen i Lyngby. Ja, det tror jeg helt sikkert, det har gjort. En masse oplevelser, en masse gode, en masse sjove oplevelser og nogle få enkle kedelige oplevelser. Det har gjort, at jeg er blevet den, jeg er. Jeg er nok lidt overbeskyttende over for min familie. Jeg synes også, at jeg tænker mere over livet, fordi konsekvensen kan være så slem. Så jeg synes, det har haft en stor betydning, men også en rigtig god betydning for mit liv. Nu er min familie vant til det. Men min datter, den yngste datter, da hun hørte om mit job som brandmand, der blev hun bange, for hun havde set noget i fjernsynet, hvor nogle brandmænd var løbet ind i en bygning, der var faldet sammen. Sådan er det i virkeligheden. Vi har en masse sikkerhedsregler, der gør, at det er meget, meget sjældent, at nogen kommer til skade i de danske beredskaber. Til gengæld har jeg så gjort det, at jeg tog min familie med op på brandstationen, så de fandt ud af, hvad det var, man gjorde, hvad det for en procedure, hvad det for en udstyr, vi arbejder med, så de blev trygge og sikre ved det. Jeg synes, man skal huske at give plads til, når der kommer et udrykningskøretøj. Jeg synes også, man skal have respekt for det job, som politiet, ambulancefolk og redningsberedskabet udfører. Det er ofte opgaver, som ingen andre ønsker at løse. Det er ofte opgaver, som kan være kedelige og triste og ubehagelige. Giv dem plads. Giv dem respekt for det arbejde, de udfører. Og så håber jeg, at I vil tænke på sikkerhed. For den eneste måde, vi kan undgå ulykker, det er ved at tænke sikkerhed. Sikkerhedsseler. Ikke køre, når man er drukket. Pas på med at bruge ukrudtsbrænder. Alt det, der drejer sig om sikkerhed og menneskeliv. Husk det. Tak for det.